Jeg hedder Carla, og jeg er livsstilsblogger, og jeg elsker at lave mad. Især hvis det smager rigtig godt og er sundt, og så må det også godt se flot ud. Jeg er helt vild med grød, og jeg synes virkelig, det er en undervurderet spise. Og i går lavede jeg risengrød, og nu har jeg nogle risengrød tilbage, som jeg vil lave nogle grøddeller ud af. Og det smager rigtig, rigtig, rigtig lækkert. Og som tilbehør, så vil jeg lave sådan en sellerimus, som er dejligt cremet. Og det vil jo så sige, at hele den her ret er vegetarisk. Jeg hakker lige den her selleriknold, et løg og et hvidløg. Og jeg steger lige af først, fordi så får det sådan en karamelliseret smag. Så hælder jeg lige noget mælk op over. Og noget salt. Så skal det bare stå og koge ind. Nu skal jeg lave de her grødfrikadeller ud af grødris, som jeg har leftovers fra i går. Og herover, der vil jeg lige blende løget sammen med nogle æg. Lidt timian, salt og lidt peber. Så er der sådan en god løgsmoothie her, som jeg nu vil hælde ned over risene. Den er måske lige lovlig flydende, den her, så jeg har lidt rasp på siden af, som jeg lige hælder i, så den får den rigtige konsistens. Imens frikadellerne lige steger færdig, så blender jeg den her sellerimus. Sådan. Jeg lader den blende i lang tid, fordi så bliver den sådan helt luftig, og det der mus-agtige kommer ind i billedet. Og så lægger jeg den faktisk bare op på tallerkenen med en ske. Ja, så kan man lige gøre sådan her, det ser sådan lidt kokkeagtigt ud. Og jeg stiller her, og her, og her. Det er en sådan lidt en bleg ret, ikke? Så derfor så har jeg lige revet noget squash og peberfrugt på et mandolinjern. Den. Og lidt peber. Det var det. Super sprøde grødfrikadeller med sellerimus og så sådan en lille frisk salat til. Det smager altså rigtig godt, og man kan også godt spise det, hvis man er vegetar for eksempel.